Den menneskelige bevidsthed er jo kommunikativt bygget, må man sige, ikke? Og det vil så også sige, at det Pablo netop nævnte omkring tænkning, er jo et kommunikativt og kollektivt forehavende. Man tænker til nogen, og hvis man ikke har nogen at tænke til, så må man jo bare tænke til sig selv. Men det er ikke særlig underholdende at gøre. Man har altid en dialog kørende i sit hoved. Jeg tror egentlig, at både sproget og tænkningen har en rytmik, som fungerer i vores semiotiserede kroppe, sådan at det bliver en gestik, den samme gestik, som man kender fra musikkens fraseringer. En frase er ikke uendelig lang, og hvis den er meget kort, så lyder den som om, der manglede noget. Den har en sætningslignende, altså en musikalsk frase, har en sætningslignende struktur, som formentlig skyldes det samme fundamentale fænomen. Altså man tænker i sådan nogle små portioner, og så venter man, fordi man vil gerne høre, hvad svaret er på den portion fra nogen ude i universet. Hvis man ikke igen har nogen tilstedeværende at snakke med, så kan man jo altid huske, hvad en eller anden ville sige. Eller også kan man gå hen og slå det op et eller andet sted, hvis man har bøger omkring sig. Og så går man videre, skridt for skridt. Man tænker i små portioner. Filosoferne ville formentlig foreslå, at det var prædikative portioner. Altså man har et emne, og så tænker man noget om det, og så trækker man vejret. Og så tænker man på resultatet af det, som nu er blevet et emne, som man nu tænker noget om. Altså man har et emne, og så trækker man et prædikat ind til emnet, og så opstår der en ny biologisk størrelse, som kalder på et nyt prædikat. Og så får man noget, der svarer til det, vi i grammatikken kalder et sætningstræ. Okay? Altså man har et emne, det kan være verbet, og så spiser det et subjekt, men nu er det så svulmet op, så nu skal det have et objekt, og så skal det have et indirekte objekt, og så skal det have adverbier ad libitum, indtil det bliver mæt. Og så får man et mæt syntagme. Det kender man fra musikken. Når en frase er mæt, jamen så stopper den. Jeg tror egentlig også, det er det samme fænomen, som man kender fra kunsten, hvor der er et meget ejendommeligt fænomen, som er værket. Altså man skriver, og så føjes noget til noget andet, som danner en lille lokal helhed, og så får man noget mere på, og til sidst så bliver strukturen mæt, og så vil den ikke have mere. Og så siger man, nu er det digt slut. Det samme i maleriet. Hvornår er det, man siger, nu har jeg malet et billede, i stedet for at sige, nu er jeg ved at male et billede. Jeg maler på det billede til evig tid. Hvornår skal jeg stoppe? Ved spisetid, eller når jeg er for træt til overhovedet at kunne noget som helst? Træthed er ikke godt nok, fordi så tager man fat næste dag igen, ikke? Men der er altså en mætningsproces. Jeg husker, vi engang snakkede om det i forbindelse med specielt det, man kalder freeform jazz, hvor man ikke slutter, fordi der er et kor, der slutter. Man slutter, fordi man slutter. Det giver sig selv simpelthen på en eller anden mærkelig måde, ikke? Den mærkelige måde er den samme, som tænkningen bruger og som sproget bruger, tror jeg. Der ligger noget fundamentalt i det menneskelige kommunikerende hoved. Man nævner et emne, og så kommer nogen med et prædikat til en, og så tager man det ind, og så har man et nyt emne. Og så kan flere stemmer komme ind, og så bliver emnet større, indtil det bliver mæt, og så kan det ikke spise mere. Det er sådan en biologisk mental mekanisme, formentlig. Eller tale om det. Dermed vil jeg sige, at jeg vil meget gerne afbrydes, sådan at I kan bidrage til de ting, der opstår i rummet mellem os. Så kom endelig med spørgsmål, når jeg siger noget mærkeligt, eller når I får en god idé. Jeg håber også, at vi får tid til at debattere, som man siger, når jeg er færdig med at fremlægge, hvad jeg har. Jeg skal prøve, om jeg kan gøre det nogenlunde kompakt. Jeg har, kan man sige, en halv teori og 3 eksempler. Teorien af halv, det er allerede temmelig meget, fordi emnet er umådeligt udfordrende, må man sige. Man har prøvet det i mange, mange år.
at forstå, hvad en fortælling er. For eksempel, hvorfor er en fortælling ikke bare en evig strøm af hændelser, og sådan kan man blive ved, indtil forlæggeren ikke vil have flere sider i sin roman. Der har vi også en mætningsproces der, ikke? Der er en mætningsproces, som har en intern logik. Der er mange, som har haft den følelse som en slags intuition om et forløb, der kan blive færdigt, fordi det er mættet. Det gælder narratologerne i det 20. århundrede, som jo startede med folkeeventyr, hvor det var meget tydeligt, at eventyrene blev færdige. Ellers så kunne man ikke få ungerne til at falde i søvn, når man læste eventyr for dem. Så de var nødt til at blive færdige, endda temmelig hurtigt. For ellers bliver man selv for træt af at bare læse til evig tid, ikke? Og man har forsøgt at lave formler for, hvordan det her går til. En af strukturalismens megaprojekter, fra Vladimir Prop og op til Lévi-Strauss og videre til Todorov, har været at forsøge at skrive en fortællingens grammatik. Det er altså ikke helt lykkedes endnu. Der er kommet nogle biprodukter ud af det, som mange kender, endda fra litteratur- eller danskundervisningen i gymnasiet. Det er min egen lærer, min doktorvater i Paris, Grémas, Algirdas Julien Grémas, som meget tidligt i 60'erne, hvor han også gæstede Danmark i lingvistkredsen, og vi havde nogle herlige diskussioner om hans nye semantiske teorier, hvor han tidligt der lancerede teorien om den semiotiske firkant, hvis I har hørt om den. Det går ud på, at et eventyr har en klassisk struktur, der begynder med, at der er en tilstand, som kan være en social tilstand. Her er et lille kongerige, og der er en politisk struktur, som er stabil i kongeriget. Men så er der en prinsesse, der bliver bortført. Jeg skal komme tilbage til en nyere udgave af den sag. Hun bliver bortført af en skurk, som gemmer hende i den sorte og vilde skov. Men så kommer der en helt, som kæmper med skurken og bringer prinsessen hjem igen. Og så er eventyret slut, og alle er glade, undtagen skurken. Men han fortjener ingen glæde, tilsyneladende. Der er en lille smule ondskab derimod, og en smule polarisering af menneskeheden blandt de der historier, ikke? Men man har altså et cirkulerende værdiobjekt, som først er hjemme, og så er det ude, og så bliver det heldigvis bragt hjem igen. Grémas sagde, at det er derfor, alle eventyr er reaktionære i virkeligheden. Fordi det er den samme prinsesse, der vender hjem hele tiden. Hende er der ikke sket noget med. Man taler ikke engang om prinsessernes erfaringer, mens de var ude i verden. Det burde man jo gøre, ikke? Fordi det er jo ret usandsynligt, at man kommer ud for sådan en bortførelse med alle dens følger, for at vende fuldstændig uskadt hjem. Også mentalt uberørt. Men det melder sagen ikke noget om. Det er den der sløjfemodel, som man indskriver i den semiotiske firkant. Den har formentlig også gjort en del skade, kan man sige, fordi der er mange elever, skoleelever, som så troede, at opgaven, hver gang de læste et eller andet, det var at projicere en semiotisk firkant på det, og så finde ud af, hvem der er prinsessen, og så finde ud af, hvad der bliver af hende. Der er meget ideologikritik, som er skrevet på den melodi, ikke? Altså for eksempel Fædrelandet er fuldt af meget kostelige værdier. Men desværre har Fædrelandets fjender tilranet sig disse værdier og gemmer dem et sted, hvor vi ikke kan komme hen, medmindre vi mobiliserer befolkningen, sådan at vi kan smide fjenderne ud og bringe værdierne tilbage. Det er så værdierne, der er prinsessen, ikke? Og det hele fremføres selvfølgelig på vegne af fædrelandet, som svarer til kongen i eventyret, ikke? Og vi er selv helten. Og så får man en almindelig ideologisk stor fortælling, ikke? Det viser sig, at også der er det en lille smule mere indviklet, når man ser nærmere efter. Jeg skal komme tilbage til det. Jeg har for nylig
arbejdet med en ny analyse af fascismens ideologi, for nu at tage fat i sådan et rigtig kødfuldt sted. Ikke? Det er sådan noget, der er kød på. Med den spanske falangisme som eksempel på det. Og det er der kommet en tekst ud af, som svarer til den model, som jeg nu vil prøve at fremstille for jer i aften. Det viser sig, at det er ikke en ude- og hjemme-ting, der foregår, men det er en transformationsproces. Altså en betydningsproduktion, og ikke bare en betydningsreparationsproces. Altså man reparerer kongeriget ved at bringe prinsessen hjem, hvor hun skal være, ikke? Det er bare reparation, men det er ikke en betydningsproces, og det var det, der var den store svaghed ved den gamle model. At den ikke kunne gøre rede for nyskabelserne under processen. Tiden er ikke bare reversibel, som den var der. Den er faktisk irreversibel i den nye udgave af forholdet. Okay, lad os gå i gang med den indledende teoretiske sag, som altså er halvvejs, hvilket er godt nyt, fordi så er der plads til gode idéer. Hvis teorien var færdig, så kunne man jo bare gå hjem og drikke øl. Ikke? Men hvis den er halvfærdig, så skal den lige have lidt hjælp fra vennerne stadigvæk. Og det er lidt tilfældet i øjeblikket. Men jeg håber, I kan se, hvor den er, hvor den svagheder er, så I kan komme med nogle indsatser der. Jeg vil sige, at der er grund til måske at regne med, at I som erfarne kulturarbejdere, som vi jo alle sammen er på forskellige måder, faktisk besidder de intuitive indsigter, som skal til for at få udviklet den slags forskning yderligere. Fordi det narrativ, som det her drejer sig om, er ikke bare et historisk studie i noget, der udfoldede sig og gav anledning til fortællekunst fra renæssancen og op til Balzac og hvad deraf følger. Det er ikke bare det. Det er et meget dybt forhold, som er så dybt, at det er på højde med Kants kategorier, altså rum og tid, og de kognitive kategorier. Altså de kognitive kategorier, som er kendt lige nu, er kategorisering og skematisering. Kategorisering, det er det ejendommelige fænomen, at når vi ser et eller andet singulært, så indskriver vi det i en kategori. Man ser et dyr, så vil man vide, hvad det er for et dyr. Dyr er meget gode eksempler, fordi af evolutionære grunde er det noget, som vi har været nødt til at fokusere på. Det interessante ved dyr er, at de spiser hinanden, blandt andet os. Så derfor er det meget godt at få dem kategoriseret, inden det er for sent. Ja. Og det gør andre dyr også. Så der har vi altså en dyb kognitiv mekanisme ved dyr, som har nervesystemer. De kategoriserer. Vi ved ikke lige, hvordan neuronerne bærer sig ad med at gøre det, men vi kan jo se indefra fra bevidsthedens side, ikke? Fra den indre erfaringshorisont, at det sker. Når det ikke sker, så har vi selvfølgelig en spørgende, åben, interrogativ attitude. Ikke? Hvad er det? Og det har sproget en hel masse udtryk for. Alle spørgeudtrykkene, som er udtryk for, at kategoriseringen har brug for mere hjælp fra vennerne straks. Hvad er det, der foregår? Ikke? Hvad, hvem, hvor, og hvorfor osv. Det er, kan man sige, forsinket kategorisering. Det andet, det er skematisering. Det er det, at man forstår for eksempel et kausalt forhold som et forhold, der følger et andet forhold, sådan at det første forhold har overført et eller andet dynamisk til det andet forhold. Sådan at det andet forhold ikke kan forstås, før det første forhold er medtænkt, så man kan se, hvilken slags ting, der foregår mellem de to. Det kan også være et intentionelt forhold, som når man ser to folk, der forholder sig til hinanden, og tænker, har de noget for? Må de har et eller andet kørende? At have et eller andet kørende, det er et skema. Der er også skemaer for, altså ikke bare kausalitet og intentionalitet, etiske skemaer. Hvad vil det sige at hjælpe i almindelighed? Hvad vil det sige at skade i almindelighed? Det har filosoferne brugt mange hjernevindinger på. Altså etiske
skemaer, men der er også æstetiske skemaer for grimhed og skønhed. Der er skemaer for matematiske operationer, så noget som, hvad vil et lighedstegn egentlig sige? Hvordan kan noget, der ikke er det samme, være lig med noget andet? Det er da noget vrøvl. Ikke? Men det vrøvl er hele matematikken jo bygget på. Ikke? Hvordan kan 2 og 2 være 4? Når 2 og 2 er 2 og 2, og 4 er 4. Altså, at 2 er lig 2, det kan jeg forstå. Men det kommer jeg jo ingen vejen med. Vel? Der er et skema for lighed, som matematikken bruger, og som vi også bruger i det politiske liv, hvis vi er tilhængere af lighed. For eksempel ligebehandling. Hvordan kan man behandle folk lige, når de ikke er lige? Det argument har I sikkert alle sammen hørt fra bestemte politiske vinkler. Ikke? Jo, men de er lige i samme forstand som lighedstegnet. Ikke? De skal behandles på samme måde. Hvis ikke man havde det skema, så havde vi ingen jura, der handler om, hvordan man bærer sig ad med at behandle forskellige situationer ens. Ens er så en meget voldsom påstand, ikke? Og det er det så også i praktisk jura, selvfølgelig. Men I kan se, hvad jeg snakker om. Det kan være meget enkle ting og meget indviklede ting. Kategorisering, skematisering. Den tredje kategori, det er narrativisering. Hvorfor ser det så, at man kommer ind i børneværelset, og det ligner en katastrofe, ikke? Alle reoler er væltet, og der ligger tøjdyr over det hele, og det er fuldstændig kaos. Og man stiller sig selv det spørgsmål, hvordan er det gået til? Hvad er der sket her? Hvad er historien? Må jeg så få en forklaring, kære lille Peter? Jo, men det var Jens, der lige ville, og så sagde han også, og så sagde jeg også. Så kommer der en forklaring. Den er narrativ. Det er ikke det samme som en simpel kategorisering, selvfølgelig, at det, der er situationen nu, er et kaos. Det er en kategorisering. Men for at få en narrativisering, skal man bruge mange kategorier, for eksempel kategorier for skurke og helte, og kausale kategorier. Hvordan bærer man sig ad med at dræbe nogen, for eksempel? Det er der et skema for. Altså at forårsage, at nogen, som var levende, ikke længere er det, og aldrig bliver det mere. Det er meget indviklet. Tidsskemaer og den slags, ikke? Det er narrativisering, og uden narrativisering ville man jo ikke kunne have et samfundsliv, hvor man må forstå de nuværende tilstande som produkter af historien. Man kan umuligt forstå fransk politik, for eksempel, uden at have læst noget om revolutionen. Altså, folk opfører sig på måder, som ville være naturstridige, må man næsten sige i øjeblikket især. Hvis ikke man forstod det. At nogen for eksempel skælder ud på hinanden i så hysteriske, høje volumener, at det virker som om, der er en særlig patologi på færde. Men det er ikke en patologi, det er bare historiografi. Og det har de øvet sig på i 200 år. Så derfor lyder det sådan. Det er narratologi. Altså narrativiteten, der får ting til at hænge sammen, kan også gå i stykker. Ligesom de to første. Man får en hjerneblødning et bestemt sted, og så kan man pludselig ikke nævne, hvad noget er. Man ser, at noget er det her, men man kan pludselig ikke se, at det er en stol. For eksempel, ikke? Det er en særlig form for kategoriseringshæmning. Skematisering er der masser af brud på. Og narrativiseringer, der får man altså nogen, som får skader på de steder, hvor sammenkitningen af øjeblikkene, af de oplevede øjeblikke foregår. Vi oplever faktisk verden, ifølge nyere neuroforskning, og det er virkelig nyere forskning, som en sammenkitning af øjeblikke. Den kitning kan gå i stykker, og så får man en form for abrupt springende oplevelse af springet fra det ene øjeblik til det næste. Et øjeblik er ret kort, det er meget få sekunder. Ifølge Ernst Pöppel er det netop omkring 3 sekunder langt. Et øjeblik er den tid, det tager for bevidstheden at forstå, i hvert fald i skitseform, hvad der foregår i situationen omkring subjektet, og medforstå, hvordan subjektets egen status er, eller kropslige holdning, syg eller rask,
døende eller okay, og så videre. Og hvordan følelsesforholdet er i subjektet under disse omstændigheder. Så i virkeligheden 3 sekunder er ret kort for den enorme procedure, der skal til. Når man så springer fra øjeblik til øjeblik, så springer man fra et 3 sekunder vindue i en tegneserie til næste vindue i tegneserien. Og hvis ikke man kan foretage det spring, så bliver det jo sådan en zigzagging fra den ene ramme til den næste ramme. Ikke? Men det vi oplever som strøm, samtidig kaldet bevidsthedsstrøm, det er jo et meget skrøbeligt produkt, netop af den narrative sammenkitning. Når vi ellers snakker, så det er den kognitive baggrund for interessen for det narrative. Det er altså den 3. kognitive grundkategori, simpelthen. Ikke? Så der er altså virkelig noget på færre der. Når vi snakker narrativitet, så gør vi det jo ellers til daglig, fordi vi arbejder med tekster. Og hvis man gør det, så kan man sige, det man skal bruge for at arbejde med tekster, det er at studere forholdet mellem udtryk og indhold, simpelthen. Men udtrykket er jo en sammensat størrelse, som indeholder både de grammatiske, de fonetiske, de skriftlige sager. Grammatik har jo sin egen lille semantik indbygget i sig, og det har fonetikken også, fordi der er prosodi i fonetikken, der betyder, at man udtrykker sine følelser, mens man udtaler vokaler og konsonanter og stavelser. Og skriften, ja, det er jo klart, den er tungt ladet med kropslige og emotionelle udtryk. Men det er ikke det, man kalder tekstens indhold. Her er der tale om sådan noget som altså det eksplicite indhold i en tekst. Udsigelsen, l'enunciation, forholdet mellem første og anden og tredje person, forholdet mellem jeg og vi og I og de, og sådan noget som synspunktsproblematikken og tidsproblematikken, ikke? Som ligger hen over den referentielle semantik. Når det drejer sig om narrative tekster, i stedet for tekster, der bare argumenterer eller beskriver, men tekster, der virkelig udfolder oplevet tid, så er der tale om, kan man sige, at det narrative indhold ligger på det her andet plan i indholdet. Ikke? Nu er der selvfølgelig i traditionen, i den tekstvidenskabelige tradition, 2 slags narratologier. Der er narrator-narratologi, som især er noget, man finder i den angelsaksiske tradition. Wayne Booth er et godt eksempel på det. Altså, man fokuserer på fortælleren og tror, at indholdet er noget, der egentlig er amorft, indtil fortælleren kommer til. Og så den europæiske, specielt østeuropæiske tradition, som skelner mellem narratoren, altså fortællerproblematik, og det fortaltes problematik i sig selv. Det fortaltes problematik har at gøre med, hvad der overhovedet kan tænkes at ske i det fortalte, når man fortæller en historie. Uanset man fortæller den i første person, anden person, tredje person, uanset man fortæller den forfra til slut, eller baglæns, eller hvad man gør, ikke? Uanset, så er der altså ifølge den opfattelse en narrativ semantik, som man så kan studere i et spændt og variabelt forhold til den narrative udsigelse, ikke? Nu kan en fortælling jo faktisk, det må man jo så konstatere intuitivt, som et fænomenologisk faktum, en fortælling kan blive færdig. Når den så er blevet færdig, så læser man baglæns fra det sidste komma, som Hardy Sonne sagde, en af Danmarks førende udsigelsesanalytikere. Så læser man tilbage fra det sidste komma og fremad, ikke? Fordi man så regner med, at teksten som helhed får en betydning, en litterær betydning. Og der regner man så med, at kritikere, som tager deres fag alvorligt, og ikke bare anmelder, kan man sige, på forlagenes vegne, men interesserer sig for, hvad der foregår litterært set, føler sig kaldet til, at de skal op med, hvis de kan, en fortolkning af en tekst. En fortolkning af en tekst kalder jeg her en hermeneutik. Den siger noget eksistentielt om den referentielle betydning. Hvad enten der nu er helte og drager, eller hvad der er i fortællingen, så regner man med, at når den er litterær, så i stedet for bare at referere til konteksten,
som enhver pragmatisk tekst gør, så refererer den til en dybere betydning, som typisk vil handle om menneskets forhold til verden, til liv og død og universet. Sådan er det. Hvorfor, må man jo nok spørge om, ikke? Men man må konstatere, at sådan fungerer det.